Socialmarathon er et socialt arrangement med et stort formål, både at være socialt indadtil i løbet, i det vi løber sammen, hygger os ved depoterne, men samtidig også samler penge ind til et godt formål. Børn- og ungeprogrammet på Rigshospitalet, som ikke er en del af Rigshospitalets budget, er et program, som er startet af Charlotte Blix for mange år siden, og som har det formål at sikre, at børn og unge indlagt på Rigshospitalet langt fra forældre, venner og familier har vilkår og forhold, som nærmer sig det normale. Skal de her? Nå, var det hårdt? Ja, det var. Det var fantastisk. Herlig rute og herligt vejr og ja, stort set bedre. Det gik rigtig godt. Det er første gang, jeg er med i år. Det var super sjovt at prøve. Gode depoter. Hyggeligt. I har været med i dag til at give en fantastisk bidrag, og jeg håber, at I kan komme igen på et senere tidspunkt. Men nu vil jeg overlade ordet til Sofie Heltop Andersen, og først og fremmest sige tillykke med din nye post. Vi glæder os til at have dig i den position, så bliver sundheden bedre i København. Værsgo. Og tusind tak for invitationen til at give brugere med på vejen og holde nytårstale, som det var blevet sagt. Der er rigtig mange forskelle på den løbetur, I netop har været ude på, og Forrest Gumps løbetur tværs over USA. For det første så har I jo været en masse grupper, der har løbet sammen, og dermed har der været et sammenhold, der kunne hjælpe igennem, når det så allersortest ud. For det andet så er Socialmarathon jo heldigvis kun 21 kilometer for halvmaratonen og 42 kilometer og lidt ekstra. Jeg så lige, der var nogen, der tog en ekstra runde herude, for den kom helt i mål. I modsætning til Forrest Gumps knap 25.000 kilometer. Og for det tredje, og det er jo nok den mest markante forskel, ja, så løber vi og går vi ikke væk fra noget. Der er ikke nogen her, der er på flugt, men alle, der har været her i dag, de løber for noget. I har ikke løbet fra jeres problemer, men for børnene og de unge, der hvert år bliver behandlet på Rigshospitalet. Og ligesom hos Forrest Gump, så har jer, der har deltaget her i dag, til gengæld valgt at løbe på asfalten, frem for at vælge at sidde derhjemme og vente på, at nytåret skulle komme i gang. Jeg glæder mig til at se de mange indsamlede penge her i dag blive til virkelighed og få ben at gå på her i det kommende år. Vi skal i hovedstaden fortsat vise vejen frem og være til inspiration for andre, og det glæder jeg mig til at være med til. Tusind tak for ordet, og kom godt ud.